Konsekvens har været et ord, der på en eller anden måde er dukket op, hver gang jeg har læst teksten til i dag. Konsekvens, det lyder voksent og velovervejet, gennemtænkt. Det lyder som et absolut plusord. Er man konsekvens, ja, så er man til at regne med. Man er ansvarlig. Og omvendt, så lyder inkonsekvens af det stik modsatte. Det, som er logisk usammenhængende og selvmodsigende. Det, som er tilfældigt og ikke var det, man kunne forvente. Det lyder en lille smule af uansvarlig løssluppenhed. Men i dagens tekst til anden søndag i fasten er Jesus inkonsekvent. Faktisk så inkonsekvent, at han bryder alle rammer, alle forudsætninger. Alt det, som han selv har stillet op som regler for sit virke, det fordufter. Jesus er sammen med disciplene rejst til området omkring havnebyerne Tyros og Sidon. De 2 byer er befolket med hedninge og altså ikke jøder, ligesom Jesus og disciplene var. Og der i hedningeland blev Jesus opsøgt af en kvinde, der ikke var jøde. Kvinden råbte, hjælp mig herre, min datter er syg, hun er besat af en dæmon. Men Jesus svarede hende ikke med et ord, men disciplene sagde til Jesus, få hende til at gå væk, hun råber jo efter os. Så Jesus er konsekvent. Hans opgave er at få jøderne i tale, ikke hedningene, så han svarer kvinden, jeg er kun sendt hertil for at hjælpe de jøder, der er kommet på afveje. Men kvinden lader sig ikke stoppe, men kommer helt hen til Jesus, falder på knæ for ham og beder, hjælp mig herre. Jesus afviser hende igen. Det vil være forkert at tage brødet fra børnene og give det til hundene. Det er rigtigt nok, herre, svarer kvinden. Men hundene får da lov at spise de krummer, der falder ned fra deres herres bord. De ord får Jesus til at vende om. Pludselig ser han kvindens nød, forstår hendes ræsonnement og siger, du har en stærk tro. Du får det, du beder om. Og i samme øjeblik blev kvindens datter rask. Fuldstændig inkonsekvent. Jesus ændrer mening. Jesus ser en ny situation. Jesus bliver bevæget af kvinden og hendes nød. Jesus går ud over grænsen for den opgave, han var sat på, at få jøderne på ret spor igen, og træder ind i den virkelighed, han står i der i hedningeland. En ikke-jødisk kvinde, som har en syg datter. En hedning, som gør det, hun ikke burde gøre, og går hen til Jesus og beder ham hjælp. Han er inkonsekvent, fordi der er noget, der er større end konsekvens og kutyme, nemlig kærligheden. Kærligheden, der får overtaget over principper og planer. Kærligheden, der er så stor, at det ikke giver mening at forsøge at lukke den inde bag grænser. Kærligheden, som er inkonsekvent i sin natur. For der er ingenting farligere for principper og konsekvens end kærlighed og medfølelse. Ikke engang for Jesus. For den Gud, vi møder i Jesus i dag ved Tyros og Sidon, er en inkonsekvent Gud. Gud, som ikke bekymrer sig om at overskride grænser. Gud, som er lydhør over for vores bønner. Gud, som bevæges af vores smerte. Gud, som skifter retning, fordi Guds kærlighed er så stor, at den flyder over. Så grænseløs, at den selv overrasker Gud. Kærligheden er større. Den får os til igen og igen at gå på kompromis, fordi i kærlighedens lys kan vi se, at det ikke nødvendigvis er stringent konsekvens, der er brug for, men måske samtale, omlægning af aftaler og lidt ekstra opmuntring. Og helt ærligt, det ville se skidt ud for os mennesker, hvis vi fik som fortjent. Hvis Gud var konsekvent og straffede os hver gang, vi ikke elskede vores nabo, hver gang vi gjorde et andet menneske fortræd, hver gang vi ikke havde næsten som mål, men som middel. Så måske er det ikke inkonsekvent, Jesus egentlig er. Kærligheden er bare større. Ja, måske er Guds kærlighed ganske enkel, grænseløs i sin natur. Amen. Og lad os bede. Levende Gud, du som kender os og elsker os som vi er. Du kommer os i møde med grænseløs kærlighed. Hør os, når vi kommer til dig, og tigger dig om at blive helbredt for vira, depression, cancer og underskud. Vi ved godt, at vores veje ikke er dine veje, og at alt ikke altid går, som vi håber. Men rejs os, når vi falder. Grib os, når vi snubler. Hjælp os med at række ud til hinanden, så vi i fællesskab
kan stå igennem de udfordringer, vi hver især står i lige nu. Vi beder for de mennesker, som har myndighed, magt og ansvar, og hvis beslutninger om rigtigt og forkert har indflydelse på mange. Giv dem sund fornuft, retfærdighedssans og et varmt hjerte. Velsign og bevar dronning Margrethe og hendes hus og præsident Biden og hans administration. Og giv os alle noget fred og velsignelse. Fyld vores hjem med fred og hold os fast i troen på, at livet med dig altid ender godt. Overbevis os om, at du bliver rørt, når vi beder, så vi tør placere vores drømme, håb og problemer der, hvor de ligger allerbedst, nemlig i dine hænder. Amen.